Og det vi kigger på nu, det er planchen, som beskriver hitrunning. Og hitrunning er kort fortalt, hvor vi løber i et højt tempo i kort tid. Vi har delt ind i 3 scenarier, hvor man enten er i et udgangspunkt, der hedder 0 til 2000 meter på en Coopers test. Man kan være i 2000 til 2400 meter på en Coopers test, eller over 2400 meter på en Coopers test. Når du kigger på planchen, vil du se, at de 400 meter, som der er rundt om banen, er inddelt i grøn, gul og rød zone, og igen grøn, gul og rød zone. Så det vil sige, fra start grøn til slut rød er der 200 meter, og derfra 200 meter til udgangspunktet igen. Du skal løbe henholdsvis 3, 4 eller 5 serier af 200 meter, holde 2 minutters pause, og derefter igen løbe henholdsvis 3, 4 eller 5 serier, alt efter hvilket udgangspunkt du har. Vær opmærksom på, om du skal løbe i let løb, moderat tempo eller et højt tempo. For det første udgangspunkt starter man med hast i gang, og for det hurtigste er man helt oppe i fuld spurt til sidst.